På SDR Kits hjemmeside, som hedder sdr-kits.net, ser man, at SDR Play forhandles, og at man har nogle distributører. Og går vi til den specifikke side, kan vi se, at disse distributører er ICAS Enterprises i Japan, og i Tyskland DRC Verlag. Går vi tilbage, kan vi se, at prisen den er 99 pund plus shipping, eksklusiv VAT. Her kan man så gå ind og se detaljer omkring produktet. Der er også en link til producentens hjemmeside, og her kan man hente den driver, der er nødvendig ved at klikke på start her. Og for at gøre det, så skal vi ned og indtaste, hvor vi befinder os, og hvor vi har købt den. Og efter at have klikket på Continue, så skal vi bestemme os for, om vi vil have en Windows, en Linux, eller hvad operativsystem, når man kører det med. Så skal vi være sikre på, at den ikke er forbundet allerede. Og så klikker vi her, når vi har udført de nødvendige handlinger. Og så kan vi downloade API og driveren ved at klikke på her. Efter at have indtastet navn og e-mailadresse, skal vi vælge de første cifre i serienummeret og de 3 sidste cifre, som står i bunden af produktet, hvorefter vi kan trykke på download. Det foregår meget hurtigt. Det er bare allerede foretaget forinden. Den kører sikkerhedsscanningen. Og så skal vi bestemme os for, om vi vil køre installationen. Det har jeg allerede gjort, så jeg vælger nej. Den installer, som vi har downloadet, den har vi her. Den hedder Myrick SDR AP Installer. Og det er en nyere version end den jeg har, så jeg flytter den op i min mappe for SDR Play. Og der ligger den her, så den kører vi lige. Så kører det bare derudad. Så er den tilendebragt, den installation. I min SDR Play mappe kan I se, at jeg har hentet nogle forskellige SDR programmer, eller SDR radioprogrammer. Der ligger øverst SDR Sharp, som er kommet ind som en zip-fil, og så ligger der HD SDR, de 2 driver vi lige har kigget på, og så er der en program, der hedder SDR Play, som er en Sharp plugin, og der er en external in-out installer også. Og så er der et program, der hedder SDR Radio Pro, og setup har jeg markeret hernede. Jeg kan se, det er et SDR Net Remote Setup. Hvis vi på producentens hjemmeside klikker på Platforms, så kan vi se, at her er de forskellige operativsystemer nævnt: Windows, Linux, Mac, Raspberry Pi 2 og Android. Hvis vi klikker på Windows, kan vi se, at der er forskellige informationer og dokumentationer. Der er datasheet, API-specifikationer, AGC Technical Notes og et konceptuelt blokdiagram, og så ovenikøbet et diagram for enheden. Og hernede, der er der community dokumentation og links til SDR Console Guide, HDSDR og så videre og så videre og så videre. Ganske fyldestgørende dokumentation for produktet. I bunden af den side ser man, at der er noget free Myrick software, og der står, at den software, den kan downloades, og den er for personlig brug til SDR Play RSP udstyr, og man ikke må videre distribuere softwaren. Går man tilbage til toppen af siden, ser man, at de aktuelle API og driver-filer samt plugin-filer er angivet. Det er de sidste nye, og det er en god idé en gang imellem at gå ind og kigge her. Kigger vi på det konceptuelle blokdiagram, så vil man se, at det er en
ret så kompleks modtager, vi har med at gøre med højpasfilter, båndpasfilter, lavpasfilter, low noise amplifier. Og går vi ind og kigger på diagrammet, så kan vi også se, at det er meget detaljeret beskrevet med 3 deldiagrammer. Vedrørende installation af en SDR-radiosoftware henvises til de respektive hjemmesider, hvor der er udførlige forklaringer, hvordan det gøres.